Det er ikke så let at beskrive kernen i livet. Jeg er i det, man kalder pensionisttilværelse. Jeg har ikke noget arbejde. Jeg har ikke nogen interesse af en art. Jeg har levet et aktivt liv. Jeg har boet mange steder i udlandet. Jeg har rejst meget, set meget, oplevet meget. Det har været spændende. Nu er det de små ting, jeg lægger mærke til, som træet her uden for mit vindue. Ja, jeg synes, det er et smukt træ. Det har pæne former i grene og kviste. Det er et imposant træ. Et højt træ, og det er et flot. Nu er der ikke en masse blæst og storm her omkring. Jeg har i hvert fald ikke lagt mærke til det. Det er uden for mit vindue. Men jeg synes, at hvis du følger det, og det gør jeg jo, når du sidder her og kigger på det hele tiden, så ser du, nu er der begyndt at komme kviste, og senere, nu kommer bladene. Nu er de små ting, som jeg er begyndt at se. Fordi jeg sidder her i træet foran mit vindue. Ja, det får jo nok svært ved at forklare dig. Det er for at sige det højtideligt. Jo en del af mit liv her udenfor. Det er noget, som sker inden for min radius. Det er noget, som begynder at betyde noget for mig. Den fik jeg tilføjet noget. Det sker der ikke noget. Det passede faktisk. Ex libris. Det betyder fra min bogsamling. Hvis jeg engang skulle have et bogmærke, så ville jeg vælge træet her ude foran mit vindue. Jeg nyder jo at kigge ud af mit vindue. For eksempel i dag, så var der et par gartnere, de smukserede bedet derovre, her ved træet ved mit vindue. Jeg sidder jo ikke og ser på store begivenheder inde i København. Jeg sidder og ser sådan fuldstændig hver dag. Det er jo heller ikke et specielt træ. Det synes jeg nu alligevel der. Men det er ikke fordi jeg tror, at zoologer eller botanikere ville falde på røven over træet her uden for mit vindue. Jeg har det godt med min lille verden. Fordi jeg faktisk synes, at det, der ligger uden for mig, det er et smukt område. Det ligger smukt hen. Det bliver smukt passet her ved træet foran mit vindue.